basisuddannelsen, det er en meget detaljeret, dybdegående indvielse, træning, aktivering i at være healer af den nye tid. Og healer af den nye tid her, det er ikke bare at kunne give healinger, det er klarsyn, healinger, det er håndtering af positive og negative energier, det er forståelse af sjælen og vejen, det er forståelsen af vores rolle i alle niveauer. Og så er det time efter time efter time træninger, bevidstheds yogatræninger for at lære at fange bevægelser og frekvenser og vide, hvor vi er henne i vores energi og vores bevidsthed. Så det er meget intens, meget udbygget uddannelse. Jeg har hørt dem, der har deltaget i uddannelsen, udtale sig om, at de føler sig utrolig godt klædt på, og utroligt bredt funderet, samtidig med, at de føler sig virkelig godt specialiseret. Går du videre til overbygningen, jamen så er det træning til at blive moderne shaman, energiarbejder af den nye tid. Så der udvider vi til at kunne stille os til rådighed og forstå en hel masse omkring skygger og cellebalancer og omkodninger og energikonstruktioner, portaler og holdte felter og stå til rådighed for noget større end os selv og alt muligt. Så det er basisuddannelsen og overbygningen på visdomsskolen for moderne shamanisme.